Surfing is just like you're just out in the nature and being able to like just go out whenever you want or whenever there's waves, and you just like leave everything behind and just go out, go for a surf and drop everything. And yeah, just like that feeling of not having like regular schedules, like just you go whenever it's good and you get excited when there's waves. Yes! Velkommen til! Hold da vej! Det er så godt. Lige heroppe, der føler man lidt, at man er på Hawaii eller et andet sted, hvor man surfer. Australien måske. Det er sidste dag. Vi er så småt ved at være færdige. Vi har lige været ude sidste gang. Jeg vil ikke sige, at der var nogen af os, der blev surfer, men vi fik lov at prøve. Altså, vi fik lov at prøve det her livsstil, som det er. Fordi når man tænker, at vi skal ud og surfe, så tænker man tager herop, og så bruger man en hel dag på at surfe. Og det kan ikke lade sig gøre. Altså, det er jo fysisk umuligt. Prøver man ligesom at leve sig ind i den her surfer-mentalitet.